Koberg, det er et bageri fra 1969. Vi producerer brød til det danske marked, men også til eksport. Det, der er vigtigt for Koberg, det er at opretholde en høj produktivitet, og det vil sige så lidt nedtid som muligt, og så ensartet kvalitet til de mange millioner stykker brød, vi laver om året her. Vi anbefalede IC7 til installationen her, fordi vi ønskede et fremtidssikret løsning, og vi ønskede os mulighed for at kunne hive data osv. ud fra drevet. Vi har valgt IC7 for at få så mange energidata ud, fordi vi skulle meget gerne reducere vores energiforbrug. I arbejdet med det nye IC7-drev, så oplevede vi egentlig, at vi kunne tage mange af tingene, vi har udviklet i vores softwarebibliotek, og så med små ændringer anvende det på det nye drev. Functional safety er blevet forbedret, og så også at man er bevæget sig over på en licensbaseret model i forhold til, hvilke protokoller man ønsker at bruge.